Vi kører. Ja. Er vi klar? Ja. Ja. Nej, det skal jo one take. Skal vi til at klippe i det? 3. Der er jo tit sproglige diskussioner, om det hedder sin eller hans. Jeg vil sige, som jyde, der foretrækker jeg klart hans. Nej, det kan du ikke mere. Jeg foretrækker sine. Jeg foretrækker hans og sine. Og jeg vil bare sige, at jeg synes altid, det er dejligt at komme herhen til hans. Og sin. Og hans. Og så vil jeg bare alle sammen gerne sige, Hans, vi elsker dig!